Hvad? Nej, tag John Deere'en på. Ja. Hvad? Ja. For helvede. Jeg tager John Deere'en. Ja, det er fedt. Den er fed. Ja, den er helt fed, den der. Så kører vi. Det er sådan en eller anden bunderøv på kommunen. Ej, der var han ikke med den sat, den tror jeg. Og den er meget direkte, så bare her, det er egentlig fint. Okay. Kan jeg spænde en bukser? Eller kommer du så langt ned? Nej, det, han kommer ikke så langt. Det er fint. Det er fint nok. Fine flytøj der. Ja, Crossnyt TV har fanget Niklas Bjerregaard på Honda Park en tirsdag aften, hvor vi lige skal have vendt det her DM i Hedeland. Det var en vanvittig form, du var i. Du var langt nede i begge heat, kørt op og vinder suverænt. Er der overhovedet nogen, der kan gøre noget ved dig i den her MXZ-klasse? Jamen, det, alt kan jo ske. Det er monocross, jo, så, men jeg havde en rigtig god dag i søndags, og det gik rigtig fint. Nu har du så forladt det her Filden Racing og så videre. Hvordan kommer resten af sæsonen til at forløbe for dig med, ved du skulle køre noget EM, du skulle køre noget ADAC og så videre? Hvad er planlagt nu? Jamen planen er, at nu skal jeg køre svensk mesterskab her den kommende weekend her, og så fortsætter jeg ellers bare programmet, som vi slap inden alt det med Filden og alt det. Så det er resten af EM-afdelingen og ADAC, måske lidt svensk igen også senere på sæsonen, og så selvfølgelig DM. Når du kører svensk, er det MX2 eller er det MX1? MX1. Men der er mange, der siger det her med, at du springer frem og tilbage på 2,5'eren og så 4,5'eren, at det bliver aldrig helt godt. Jeg synes faktisk, altså, jeg havde måske en lille smule mere svært ved det til at starte med, men det er fordi, jeg ikke rigtig har fået kørt så meget. For eksempel op til det første DM, der havde jeg ikke kørt op meget på 4,5'eren, fordi at, ja, der har været en masse ting, der ikke rigtig har fungeret. Men nu har jeg fået kørt noget mere på 4,5'eren, og så bliver det nemmere og nemmere at bytte rundt fra den ene til den anden, synes jeg. Og der, hvor det rigtig skulle til at tage fra, det var under vintertræningen, hvor du ryger af nede i Spanien. Du slår nakke og ryg, og hvad er status egentlig på alt det? Jamen, det er blevet rigtig meget bedre nu. Jeg har døjet faktisk en del med det, lidt mere end jeg også selv sådan ville være ved. Og det har måske også påvirket mig lidt mere, end jeg lige har regnet med. Men det går den helt sikkert den rigtige vej. Black Sheep, hvad er det? Det er sæbe. Crossrens. Du skal snart have noget andet tøj, skal du ikke det? Trøjen, den er i hvert fald fin. Men resten, ja, det kunne være rigtig godt. Men I se, med den fart, du var på til DM'eren, så lige før du ikke behøver at køre den sidste afdeling jo. Ah, nu må vi se, hvad der sker. Det er motocross, og jeg havde en god dag i søndags. Det er ikke sikkert, jeg har næste gang. Nej, du har lidt mere ryger engang nu. Nej, det håber jeg ikke, jeg gør mere i. Min kode er opbrugt.